Stemmer? Er det den her, jeg taler ind i? Nej, du Jeg taler ind i den her. taler ind i mikrofonen, ja. Det her er mikrofonen. Det er mikrofonen. Okay, velkommen til Gadens Stemmer. Tusind tak, fordi jeg er her. I dag er vores første videopodcast. Og med mig på scenen har jeg Daniel Søgaard Jørgensen, Yolanda Hernandez, og vi hygger os. Yolanda, hun står lige og ryger, så det vil vi ikke have med på kamera, tror jeg. Fordi det må man ikke på Spotify. Men ellers så går alting godt. Ja. Nu har jeg bare gang i gløden. Fordi jeg ved ikke, vil Daniel sige noget? Hej, jeg hedder Daniel, og jeg er glad for at være her og se, hvor hvide mine tænder er i det her lys og den her smukke poncho, jeg er på. Og det er Yolanda. Hej. Godt, og i dag så skal vi tale om tilknytningsstrategier, tror jeg. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad ordet er. Tilknytningsstrategier og noget andet. Må jeg få den? Ja. Er det den her? Hej med jer. Jeg har fået besked på, at vores tema i dag er noget omkring tilknytning. Og det eneste, jeg vil sige, det er, at der er noget, der hedder tilknytning og tilknytningsforstyrrelser. Og vi vil gerne tale om de her forstyrrelser. Og jeg vil gerne lægge ud, hvis det er okay med jer. Fuck. Ja. Shit. Det bliver pissegodt, det her. Ja, Yolanda, vi vil meget gerne høre om det. Tænk på, guys, skal vi sådan squatte lidt together, eller hvad det hedder? Ja, vi squatter så meget jeg, vi kan. jeg sidder oven på en pude, så det er ikke skide godt. Jeg kan godt smide puden. Ja. Jeg kan skal sådan der. Jeg håber, at lytterne kan seerne kan lide mit fedt. Ja. Meget mystisk, meget demure. Må jeg sige noget? Ja. Endelig. Det er et indiansk vævet tæppe fra Colombia. Indiansk vævet. Og det er vævet på en måde, så det ikke kan vaskes. Men der er åbenbart blevet smidt noget på, så jeg har haft den i maskinen, så den ser lidt mærkelig ud. Men den klæder Daniel rigtig godt. Tak. Ja. Og det her, det håber jeg ikke på, at Spotifys advokater, de hører, men vi er alle sammen pissefulde. Nå, men vi skal tale tilknytningsforstyrrelser. Jeg ved ikke noget om strategier eller mønstre. Jeg kender kun til tilknytningsforstyrrelser. Og var det mig, der skulle lægge ud? Ja. Okay, så holder du min mikrofon. Ja, men inden vi lægger ud, så tænker jeg, at vi lige skal teste lyden, så vi ikke optager for blinde døve ører. Okay. Ikke er der noget galt på blinde døve ører.